Jeg hedder Emma Jørgensen, og i dag får vi besøg af en dame, meget vældig rig dame, der hedder Michella Carlsson. Og hun kommer og viser sit dyr frem. Men der er ingen, der ved, om det er en dreng, en pige, en hund, en kat, kanin, eller hvad det skal være. Den kan jo for eksempel hedde Ingrid. Hun er så fjollet, altså. Men her kommer hun. Altså, kan du se hende nogle steder på det der? Nej, hej. Hej. Hvordan går det så? Jamen, det går det vældig fint. Nå, men hvad hedder den dyr her? Den hedder Ingrid. Ingrid? Ja. Den hedder Ingrid, kan I så se. Ej, Ingrid. Jeg tror, det hedder Ingrid, og ikke Ingrid. Wow. Ja. Det er fordi, at hun skulle give penge til Afrika. Ja. Men altså, jeg kan ikke penge derhjemme, så jeg kan jo bare lige tage hjem og hente den. Jeg bor langt væk. Hvor bor du henne? New York. Nå, okay. Ja. Nå, men jeg kan se, at du har nogle underbukser på. Ja. Lige her. Hvorfor har du underbukser på? Det er for, at jeg plejer at tage tis i underbukserne, så jeg har bare taget dem over. Og så har du også håndklæde, så ja, så jeg kan tørre mig. Ja, men jeg kan også se, at du har nogle højtallede shorts her. Ja, er det ikke nogen, du har lånt af mig sidste jo, sidste det er det selvfølgelig jo. Når du havde taget dem med, så jeg kunne få dem senere? Ja. Okay. Nå, videre til sagen. Ja. Hvad var det nu, du hed? Jeg hed faktisk Kinkapankang. Ikke også? Var det nej, jeg hedder ikke det. Jeg hedder Michella. Nej, det hedder du ikke Kinkapankang. Jo, det hedder du da. Jo, men det er bare fordi hun hedder rigtig Michella, men vi kalder hende for Kinkapankang. Okay? Husk det. Kinkapankang, du er jo sanger, så må vi høre dig og synge. Smukt. Altså, jeg foretrækker, at jeg kan synge meget bedre. Så er vi færdige med TV2. Hej hej. Nu